Vi stemmer Liberal Alliance. Der var 1, 2, 3, og så pludselig en hel flok burkaklædte væsener i mængden på folkemødet på Bornholm. Hvad er det egentlig, du har gang i med din happening her på folkemødet? Jamen, det er at sætte fokus på burkaforbuddet. Altså, det er fuldstændig latterligt forbud, det her. Man har simpelthen forbudt julemænd at være der, fanøpiger, orker, rollespil og burkapiger at være der. Og det synes jeg er fuldstændig vanvittigt. Der er 200 burkapiger i Danmark. Halvdelen er konvertitter. Den anden halvdel, eller resten af dem, er stålsatte piger, der er blevet fundamentalister. Og jeg synes, man skal have lov til at være fundamentalist. Man skal have lov til at gå burka. Man skal have lov til at gå rollespil. Man skal have lov til at være åndssvag. Så det synes jeg hører under. Det er faktisk nogle borgerlige personlige rettigheder, som jeg kæmper for. Kæmper til, at vi godt ud, vi gør. Den fynske billedhugger Jens Galschiøt, der startede sin karriere som politisk kunstner, da han i 90'erne skabte skulpturen Min Indre Svinehund, frygter at det såkaldte maskeringsforbud, der har slet skjult adresse på muslimske medborgere, der går med burka eller niqab, blot er endnu et skridt ned ad en lang glidebane, hvor et politisk flertal, der vedtager særlige love for særlige grupper af borgere, er med til at skabe en dem og os kultur, selvom de angiveligt vælte mod satte. Vi arbejder mod intolerancen. Man skal ikke tage fejl af, at Dansk Folkeparti og Nye Borgerlige, de siger, at næste gang skal vi jo have fat i tørklæde. Ja. Så det mener man er næste skridt. Så den her stige, vi går ned af, har ingen ende. Den går i et mindre og mindre tolerant samfund, en mere og mere kontrollerende samfund, hvor vi ikke stoler på hinanden, hvor vi kun stoler på kontrollen, hvor vi kun stoler på reglerne og på lovene. Og det er simpelthen noget af det mest udanske, jeg nogensinde har hørt. Så i virkeligheden, når det kommer til stykket, så er det faktisk mig og mine, der er de mest danske, og ikke de andre, selvom de promoverer sig på det. Det er det mest absurde i den her diskussion. Hvor ægte er du? Hvad siger du? Hvor ægte er du? Hvor ægte er jeg er et menneske af kød og blod, ligesom dig, tror jeg. Hvis man virkelig vil noget med og integration og muslimer, så har man ikke en hjemme, så har man ikke lavet sin hjemmeside inde på Indrigsministeriet. Så hver eneste gang, man åbner den, så tæller den op til, hvor mange nye stramninger, man har lavet. Jeg tror, den er op på 87 i øjeblikket eller sådan noget. Det står der simpelthen, så kommer den op til, nu har vi lavet 87 nye stramninger. Så havde man lavet 87 nye tiltag, som var blevet rigtig gode for at integrere. Man havde lavet måske nogle af dem, hvor det var lykkedes, nogle af dem, hvor det ikke var lykkedes, eller alle mulige andre. Men i hvert fald ikke valgt at lave det. Så Inger Støjberg er en kriger i en anden kamp. Og den krig går langt hen ad vejen mod de anderledes tænkende. Min fornemmelse er ikke, at Pia Støjberg i virkeligheden gerne vil integrationen. Hun vil allerhelst have, at vi pakker samtlige flygtninge, samtlige, der ikke er ægtiske danskere, i en kuffert og sætter dem ud af landet. Det er min helt klare fornemmelse. Og det er farligt, I må ikke se sådan noget ud. Nej, det er det. Men det er første vi ikke, og vi må heller ikke være nøgne, så hvis vi... En Skalsøts burka-happening var imødeset med en vis spænding, især på politiets reaktioner, da de mange burkaklædte aktivister angiveligt var nøgne inde under den forbudte klædedragt. Jeg var ret nervøs, for det var vi ret nervøse. Vi havde planlagt det hele. Hvis politiet sagde, at vi skulle gøre det ene eller andet, skulle vi vise os nøgne. Og det kom politiet over til lige før og sagde, at det skulle vi ikke. Det ville de ikke gøre. Så der var jeg ret nervøs. Og så var jeg faktisk ret nervøs, om jeg nu kunne få folk til det. Det viste sig, at der er en ret stor bonerthed. Altså, I viste sig nøgne. Men den har vi så fået overvundet efterhånden. Så der er nu rigtig mange, der har meldt sig til.
Og så var jeg bange for, hvordan folks reaktion var, fordi der har faktisk været nogen, der har været rigtig sure over det her. Også på Bornholms Tidende, og sådan, tænkte, hvor mange aggressive, og sådan, og tænkte, hvor mange er der er aggressive. Men det har faktisk vist, at det er ganske, ganske få. Der er nogle få, hos et ældre mennesker, der er meget aggressive og siger, jamen du kunne have bombebælte på. Så jeg prøver at hvis jeg havde bombebælte på, så gik jeg jo nok klædt rundt som gammel kone, og ikke som en burkaen. Det ville være helt idiotisk at have bombebælte. Ej, det kunne så godt se trods alt her. Så vi har fået nogle gode dialoger og snakke. Men jeg tror netop, den her tilgang, altså den sjove tilgang, har gjort, at vi har afmonteret en hel masse af det. Og så tror jeg, at den sjove tilgang har gjort også, at for eksempel alle de der politiske partier, også på højrefløjen, går med ind og støtter faktisk projektet. Så alt i alt har vi måske fået lov at lave nogle brobygninger. Det ser pisse godt ud. Og så fik burka-happeningen også opbakning fra uventet side. Vi er fra Venstres Ungdom, og vi mener gerne, at Venstre er forkert på den. Og når de er det, så skal de også have det vide. Nu var der jo sågar nogle fra Venstres Ungdom, som gik rundt med jeres burkaer. Ja, og det var fandme fedt, synes jeg, at de kom ind og spurgte, må vi låne burkaerne af Venstres Ungdom? Og så kom de drønende rundt igennem. Og det synes jeg, var, det var tre fyre, eller fire fyre. Og det var jeg rigtig glad for det viser jo lidt op noget om den her brobygning imellem, kan man sige, nogle fælles værdier. Altså det, jeg snakker om her, er jo ikke socialistiske værdier, det er jo borgerlige frihedsværdier, om at den personlige, hver person har ret til et rum omkring sig, som er personens. Så længe det ikke generer andre, har vi ret til at gøre, som vi vil. Og det er nogle borgerlige dyder, det er ikke specielt nogle socialistiske dyder i hvert fald. Så jeg kan godt forstå, at de gjorde det, men det var ikke sikkert, at de havde så meget mod og så meget mandshjerte. Men det gjorde de, og det var fandme dejligt, synes jeg. Max! Max, jeg kan ikke se dig! Hold kæft! Hvor er jeg god?